Jeg skal aldrig nogensinde have en Tesla eller nogen som helst anden elbil, der siger pss, pss, og så kunne holde i kø sammen med nogle af alle dem der, der får strøm på deres biler herovre. Det er slet ikke noget for mig. Jeg har min dieselbil her, og når jeg kører til Italien sammen med familien i den, så laver vi et enkelt stop på 5 minutter i München for lige at få diesel på. Sådan har jeg i hvert fald sagt de sidste 5-6 år, når folk de har snakket om elbiler. Nå, men nu er det store spørgsmål. Hvad i alverden laver jeg her? Der står Tesla på et stort skilt. Er det fordi, jeg har kørt forkert, eller hvad? Det må vi se. Nå ja, men efter et par tryk ind i en app og et håndtryk med en venlig ung mand, så er den her bil min. Det var godt nok en interessant købsproces, det hele det har været, men det kommer jeg til at fortælle mere om senere, fordi nu vil jeg altså gerne ud og køre i den nye bil. Nå, men for lidt siden, der sagde jeg så, at jeg ikke skulle være en af dem, der holdt ind med sådan en ladestander her. Nu kan jeg lige prøve at vende kameraet om, så kan I jo prøve at kigge en gang. Ja, det er så mig, der holder her i den flotte kirsebærrøde eller Tesla-bil. Og jeg har fundet ud af at proppe den her, sådan sig. Det var faktisk ikke særlig svært. Så man skulle egentlig bare tage, der hænger sådan en fætter her. Så skulle man først lige åbne det her stæksel ved at trykke på det, så skulle man jage den der i, og så begynder den at blinke, og lidt blå til at starte med, tror jeg. Og så, jamen det hele er koblet op, så jeg skulle ikke taste kreditkort eller bruge nøglebrikker eller noget. Bilen, den vidste allerede, hvad den skulle, når jeg puttede den her lader i, og så tænker jeg, så bliver jeg chartet 1 million på mit kreditkort. Men nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi den venlige mand hen hos Tesla, han sagde, at de første et eller andet kilowatt, tror jeg, det var på deres regning. Så nu får vi se.